Hej, jeg hedder Peter Barslev. Jeg er advokatfuldmægtig ved Kromann Reumert, hvor jeg til daglig sidder i afdelingen for konkurrence- og udbudsret. Jeg har fået muligheden for at komme på sommerskole i New York, og her deltager jeg så nu på Columbia Universitys US Business Law Academy. Den første uge der fik vi en introduktion til det amerikanske retssystem, og i den anden uge der blev der så lidt mere fokus på de juridiske og de økonomiske aspekter af erhvervstransaktioner i et amerikansk perspektiv. Og i den kommende og sidste uge af kursusforløbet, der kommer det til at handle om selskabsledelse. Vi har til hverdag omkring 4 timers undervisning, og så bruger jeg herudover et par timer på at forberede mig. Selve undervisningen minder meget om den danske model med forelæsning i et stort lokale. Men undervisningen er mere aktiv og stiller flere spørgsmål ud i lokalet, og det giver en mere direkte dialog mellem os og underviseren. På holdet der er vi 90 deltagere, som består af studerende, unge, advokater, advokatfuldmægtige og virksomhedsjurister, så det er en god blanding. Udover undervisning så har universitetet arrangeret en række udflugter, både med noget fagligt indhold og også noget kulturelt indhold. Vi har blandt andet besøgt nogle af de større advokatkontorer, som der ligger midt på Manhattan, men den sidste fredag der skal vi ud og se Frihedsgudinden. Til dagligt der bor jeg på campus, så når dagens lektier de er veloverstået, så bruger jeg tiden på at udforske byen sammen med de øvrige deltagere. Det er for mig både fagligt og personligt indbringende at være på sommerskole. Udover at jeg har en masse faglige input, jeg kan tage med mig hjem på kontoret, så har jeg mødt en masse interessante mennesker og fået relationer overalt i verden. Og det er det, der er fedt ved at gå på sommerskole.